Ja, så er det lystfisker-tv igen. Jeg vil lige vise nogle af mine fiskting frem. Ja, altså jeg bruger stangen. Jeg bruger stangen Evo Concept Spin 270. En rigtig stærk stang, solid og det hele. Og så bruger jeg det her hjul, Shimano Hyperloop 2500 RB. Det er et rigtig fint hjul. Og så bruger jeg nylonline. Det var så min spændestang. Jeg har ikke rigtig brugt den så meget, fordi jeg har lige fået den. Og så tasken til den der. Og så skal starte med at vise alle stængerne. Sådan der. Her har jeg min bare en fjerdedel af min One Thompson Tyran fluestang. Og sådan en rigtig fin stang. Jeg købte sådan et helt sæt på fluer.dk. Jeg gav 600 for det hele. Det var meget billigt. Og det er et rigtig fint fluesæt. Men jeg har ikke rigtig prøvet det i en sø nu. Jeg er ude og øve mig lidt i haven og det, så altså det går rimelig godt med det. Så ja. Så. Ja, og så har vi min grejboks her. En dejlig fin stor en. Ja, så har vi lidt spinner, noget Apple Reflex og lidt andet. Her der har vi noget. Der har vi i hvert fald en. Nu sådan de fast. Ja. Vi har en Meps Agilia Tiger her. Et rigtig fint spinner, rigtig god til ører. Og så Black Furry. De skal være størrelse 3. Det har jeg fået anbefalet, så. Ja, og en masse forskellige andre spinner der. Her der har vi også en masse andet forskelligt lidt af hvert. Her har vi blink, nogle der. Og så har vi nogle lidt større her. Men mammen far vi ude i Simons Podentek, som ligger ved Gunse Magle. Vi fik et kæmpe hug på den her, hvor vi havde den på, og det med den røg af. Så de store, sådan lidt ikke så farvede kystblink, de er rigtig gode til Podentek, så det vil jeg helt klart anbefale. Sådan der. Så har vi lidt fluer her. Og så har vi lidt et sildforfang og en fladfiskforfang. Vi er også begyndt at fiske lidt ved kysten og sådan. Så. Ja. Så er der også lidt åbent. Ja. Vi har 3 forskellige powerbait. Det her det er en hvidløgs powerbait. Den er rigtig god. Og så har vi en rainbow her. En regnbuefarve med grøn og orange. Og så har vi en her, som der også er bare almindelig sådan grøn. Den er også rigtig god. Den har jeg fanget min første regnbuer på. Så har vi nogle jig-sortimenter her, som er rigtig gode. Og så noget med noget jig-hits og lidt jig og sådan. Og en ekstra line. Og hjul og ekstra og det. Jeg har en hel masse dermed. Vil jeg ikke vise jer alt, men vil jeg lige vise jer nogle af mine fluer. Sådan der. Det her det er en volleybogger. Og der er også de andre. Der er 30 Montana og se 1, 2, 3. 3 volleybogger. Jeg har heller ikke rigtig prøvet flue endnu, som sagt. Så
Så har vi et stang. Så har vi en masse jigs dernede. Jeg har også en bombarderflår dernede. Så ja. Jeg har en hel masse ting. Men jeg kan varmt anbefale dem alle sammen. Så har jeg et jernrør. Men jeg har også en gokker, som der ligger i min fisketaske. Så ja. Nå, men det var min fiskekasse og mine stænger, som jeg bare lige ville vise jer frem. Så ja. Tak fordi I kiggede med. Hej hej.